Halløjsa. I forbindelse med min lille guide i går, eller artikel omkring, hvordan man stropper sin kniv helt vildt skarp, så vil jeg lige vise, hvordan det gøres i praksis. Så man har et stykke læder, eller nogen bruger et stykke pap, og man har noget poleremiddel. Jeg bruger Julas Rouge. Der findes også poleremiddel i Biltema og i Harald Skrald. Man kan nok også bruge Autosol, og nogle de kan måske endda bruge tandpasta. Men det er jo helt op til ens temperament, og til dels penge på. Men man tager jo bare sin lederstrop her, eller lederlap, og så leger vi farvelæder, ligesom vi gjorde i børnehaven dengang. Et godt lag. Nu skal jeg lige kun over på den ene side her, så kan jeg puge en anden pasta over på den anden. Så nu er der smurt pasta på, og så har jeg en kniv, som der altid har både på arbejde. Den har både skåret kabler og ledninger og papkasser i lange baner. Den bliver sgu ikke skide godt behandlet. Og jeg synes, den begynder at vise nogle tegn på, at den ikke er skide skarp længere. Det gør den altså. Så nu vil jeg lige give en tur på lederblokken her. Og det er jo bare cirka holde vinklen på de der 15-20 grader. Og så ellers bare, når skæret er væk, trække imod sig selv. Og når skæret er imod dig, jamen så trækker du selvfølgelig væk fra dig selv. Og du skal jo sørge for, at hele æggen bliver stroppet, skråstreg. Det er jo egentlig bare en polering, man laver af æggen. Når man sliber en kniv på en slibesten, så vil man altid danne en lille smule skæg på æggen. Ligegyldigt hvor fin slibesten man bruger. Og det er simpelthen den mikroskopiske æg, som vi prøver at fjerne ved at stroppe den. Og det har jeg gjort nu, og hvad har det taget? Det har taget 8 minut. Og hvis vi kigger på æggen, nu sidder der lige lidt pasta der, det var nemt at se på kamera. Men hvis vi kigger på æggen, der har jeg skåret en ledning. Men resten af æggen, den er fin og blank, og hvis jeg tager før omtalte stykke papir, og ser om den kan skære nu, så går det meget nemmere. En nyslebet kniv har også rigtig godt af det her. Det er bare en stropping, og det er så simpelt. Det er bare et stykke læder og noget poleremiddel. Nu I kan se, at der er et hak i æggen lige herude. Det er selvfølgelig noget, jeg skal have gjort noget ved, så jeg vil sætte mig og slibe den. Jeg tror sgu det bliver en landski, men det må vi se på. I hvert fald så var der her en lille praktisk guide om, eller video om, hvordan det gøres i praksis. Hvis I har lyst, så kan I trykke hernede i højre hjørne. Det må være nogenlunde hernede omkring. Der kommer sådan en lille ikon om, hvor I kan abonnere på den her videoside. Og heroppe i højre hjørne, det er lige her, der kan I se en video om, hvordan man sliber en kniv skarp med et landskisystem. Så tak fordi I kiggede med. Hej hej.